Hej og velkommen til. Nu har du muligheden for at købe 10 styk t-shirt med dit helt eget tryk på. Det du skal gøre er, læg produktet i kurv, færdiggør ordren, og derefter vil du modtage en ordrebekræftelse, hvor du egentlig bare skal svare tilbage på med det grafik du ønsker som tryk. Jeg glæder mig til at sætte produktionen i gang, og jeg håber du bliver glad for dine produkter. Hej!